Tidligere der var sundhedsdata noget, der først og fremmest var i lægens journal eller i forskerens register. Men i dag der kommer sundhedsdata fra alle mulige forskellige teknologier, og ikke mindst dem, som vi bærer rundt på i vores dagligdag. Et projekt, jeg har været involveret i, ser på, om man kan bruge data fra fitness tracker til at forudsige, om hjertepatienter de får et nyt hjertetilfælde. Når de her teknologier kommer ind i vores hverdag, så skaber det som sagt nye muligheder, men vi bliver også nødt til at være opmærksomme på, hvad det gør i en bredere sammenhæng, for ellers får vi ikke lavet ansvarlige sundhedsløsninger.